Guten Tag, Herr Montag. Ja, ja. Don't know why he's there. Nu har vi spillet den her slags musik i rigtig mange år. Jeg vil ikke sige hvor mange, men i rigtig mange år. Og jeg overvejede faktisk at skifte musikstil. Og vi skal lige prøve at teste her i aften, om det var noget for dem, ja. Men så skal I nok skifte til P1. Og P3 naturligvis. Ja, exactly.